Jeg hedder Christine. Og jeg hedder Marie-Louise. Og vi er Ønskefehoderne. Nej, det er så ikke rigtigt. Men vi er dog Marie-Louise og Christine. Præcis. Og i dag skal vi spille Minecraft, som I måske har gættet. Det vil jeg godt lidt usandsynligt, hvis I ikke havde det. Ja. Og hvad skal vi spille i dag, Marie-Louise? For jeg ved det ikke. For jeg har nemlig udpeget et spil, som ligger bag denne portal. Ja. Jeg ved ikke, hvad det er, og I ved ikke, hvad det er, og det finder vi så ud af når vi går igennem den. Så Jeg kan love dig, Christine, du ved godt, hvad spillet er. jeg ved godt, hvad spillet er, når jeg går igennem, men jeg ved ikke, hvad det er. det. Jeg kender det. Så lad os prøve. Så går vi igennem. Jeg kan se nogen, der står dernede. Jeg kan allerede se lidt. Vi skal lige hele igennem. Sådan der. Run from the beast! Yeah. 2,0. Det var så unødvendig info, men ja. 2,0. Run from Forklar the reglerne. Ja. Run from the beast er, hvor der er en person, der er bæstet. Ikke åbne den der, for det skal vi ikke bruge nu. Du har åbnet den. Vil du så lade være? Tak. Der er en person, der er bæstet, og så er der 5 andre, har jeg ret? 5 andre, der skal løbe fra bæstet. Ja. Get run from the beast. De har 15 sekunders forspring, og så skal man så igennem hindringer, og kvinderen er så i stand til at kæmpe mod bæstet. Ja. Og så skal jeg håber, vi bliver bæstet. Ja, det tror jeg ikke, vi gør. Skal vi finde en, der er åben? Ja, der var en, der var åben. Den tager vi. Run from the beast! Woo! Den lægger lidt. Nå, det er det. Loader. Lægger! Vi er unødvendige. Sej. Ja. Nå, vi bliver ikke bæstet. Welcome to Run from the Beast. Og Christine, hvad er dit efternavn? Det ved jeg ikke. Jo, du gør. Nej. Jo, du kender godt din efternavn. Du gider bare ikke offentliggøre det. Nej. Nå, okay, så går vi i gang. Så drejer vi den vej, jeg løber. Nej, vi drejer den. Vi går bare lige ud. Ja, okay. Så får vi så 15 sekunders forspring. Nu kommer bæstet om lidt, og så kan I høre som brøl. Jeg dør sikkert lige om lidt. Nej. Ja, der kommer bæstet nu. Jeg er død. Det er super godt. Skynd dig lidt ned. Løb! Nej, hop. Så han nok giver mig. Så vil lige have lidt bedre. Der kom bæst. Ja, det var en meget god startrunde, ikke? Synes du ikke? Det er et meget kort spil, skal jeg lige. Det er svært, så. Men vi prøver lige igen. Vi prøver igen. Så det er faktisk lige sidst, det er Christine, der spiller. Ja. Men vi kommer nok til at lave nogle flere episoder, hvor vi spiller sammen på hver vores bror. Ja, men I er nemlig hos mig i dag, og Christine, nu tager jeg hen uden sin computer. Jamen, jeg har ikke nogen computer endnu. Så tager jeg en af dine fædre. Nej, fædre. Jeg tager en af mine fædres computer med. Ja. Nej, en af dine far. Ja. Lad os kunne låne din søster. Så kan vi stå og kigge, så ligner det ikke den loader. Hvis den Lækker. skulle load. Slap af, Christine. Og vi er begge to ret mærkelige. Kom, så begynder vi. Nej, det var ikke noget. 15 sekunder. Nej. Den her, ja. Hvorfor? Den lækker. Helt vildt. Loader. Det går ikke særlig godt, det her. Nu kommer blæstet. Snig. Og vi kan godt prøve lige at bruge den der taktik for, at vi lister. Det er også lige en, der gør det gør så også, at vi dør lige om lidt. Og slå. Ja, men jeg trykker ikke på noget. Der kommer blæstet, som I kan se. Gør en flot intro. Du har taget på noget også der. Vi er fri! Woohoo! Så kan vi tage dem her på. Er jeg ikke flot, jeg er en kage? Nå, det har I set. Men stadig, de skulle vide det igen. Okay, bedst er stadig dernede. Haha. Hvor er du? Haha. Okay, vi skal afsted. Det var tæt på, at jeg lige skulle lave det hele der. Nå, det går ikke særlig godt det her. Den her bane er det sidste. Jeg synes, det er det sjoveste, den her. Ja. Det var tæt på, at jeg døde der. Og jeg har egentlig fundet ud af, hvordan man kommer igennem den.
Yay! High five, folkens. Det er så en high five, når Ja, ja, giv mig en high five. Nu skal vi sige, at vi er nok overrasket over hendes udsigt, når jeg ser hende. Udsigt. Okay, jeg har en meget god udsigt, ja. Udseende. Okay. Du har en meget, meget dyb stemme i forhold til Ja, udsigt. nu døde jeg. Det er også dumt at dø. Jamen, du prøver en runde. Okay. Ja. Du skal Marie-Louise på banen. Jamen, jeg sætter dig lige derhen, fordi det er sjovt. Vi er i vand. Vent lige. Og jeg vil gerne være bedst. Ja, du vil gerne være bedst. Så bliver det bedst. Vil du hellere have den her lyse stemme? Nej. Der var en. Den var ikke god. Der var der en. Sådan. Og du kender reglerne? Prøv bare at stille dig et så sted. er jeg ikke på banen. Prøv bare at stille dig et sted og kigge ud i rummet, fordi så loader den, hvis jeg skulle bruge dit sprog. Lækker. Nu er du bedst. Er jeg bedst? Jeg hjælper dig lige. Nej. Marie-Louise. Marie-Louise, nej. Nej, du skal ikke tage sværet alt det der. Nej, det er fint det der. Marie-Louise, skal du... Nej. Du skal huske bukserne. Skoene mere. Jeg er ude af stand. Nå. Tag skoene af og tag den der på. Tag skoene af, skynd dig. Nej. Tag skoene af. Nej, og put de andre på. Put de andre på sådan der. Ja, godt. Nå ja, det var de andre, der gør ikke noget. Du kan tage lidt med det der juice. Nu har du sådan en sko. Skynd dig lidt, ikke? Nå. Jeg har 13. Ja. Det er ikke den vej. Nej. Vi skal løbe efter de andre. Ja, de er løbet deres vej. Jamen, du skal jo efter dem. Godt antydet. Nej, Marie-Louise. Nej, det går. Hvorfor hopper du rundt? Det går udmærket. Hop, greb ham der. Tag sværet frem. I stedet for den der. Sådan der. Det går udmærket, og Marie-Louise, hun scorer næsten over. Det var tæt på, du væltede der. Og hun ser sit første bitte, som og han prøver at gemme sig. Dun. Jamen, din økse. Okay, han er en økse. Det giver ikke rigtig mening, synes jeg. Nej, du slagtede ham ikke. Vi slagtede det bedste. Ja. Jeg slagtede ham. Lige for slagen bare det bedste. Og Glenn, hvis du ser den her video, er sådan meget undskyldig, men sådan er reglerne. Du er så dygtig, som jeg er. Ej, hvor er vi gode. Og nu overtager Christine. Ja, fordi Marie-Louise er altså ikke god. Ej, tak. Nu genoplever. Den loader igen. Lækker. Yay, vi vandt! Du må have skrevet en sms. Nej, du skal ikke læse den højt. Det vi brænder. Ej, hvor fantastisk. Nå, ja. Skal vi spille igen, eller skal vi spille noget andet nu? Skal vi spille noget andet? Ja. Okay, så går vi tilbage på talen. Der er en eller anden, der kigger på mig. Sådan. Så er vi tilbage. Ja, det skal nok lige siges, at jeg nok kommer til at klistre min Instagram-profil fast på den her YouTube-kanal. Fordi jeg mangler nogle følgere. Lad os klistre den fast. Og hun siger klister fast, og det var sådan, vi spiller lidt survival games, det kan man næsten altid. Hunger Games. Survival games. Hunger Games. Survival games. Ja, der er det, og det ja, og det kommer fra filmen Hunger Games. Catching Fire. Det her var faktisk lavet før. Det går ikke særlig godt, fordi den loader. Lækker. Sådan, så bliver vi bare stående her, fordi så lækker den ikke så meget. Loader. Nej, hvorfor rører vi ud? Det skal hvis der er en VIP, der kommer ind. Nej, fordi vi var knap nok gået ind på den. Det var lige kommet. Vi har lige rørt det frisk og noget frisk luft.
Det var så cool. Sådan. Få de lidt væk. Få de lidt væk. Sådan der. Du brænder. Jeg brænder. Nej, ikke pit. Vi gider ikke pit. Pit er dum. Vi tager bomber. Og pit har allerede fået 10. Hvorfor pit altid så pikker ikke? Nej. Og jeg vil overtage det spil. Nej. Bliv stående, for ellers så begynder den at loade helt vildt. Du skal ikke sige lag. Okay, hej, men stay. Vi drejer på det her. Au. 10. 5, 4, 3, 2, hej, 1. Skud. Nej, hvorfor er jeg herinde? Nå. Du skal altså ikke hoppe ned. Au. Okay, den her gang. Ja, det er sådan survival games, det så lidt sjovt ud. Gå ind og tage hende. Men jeg kan ikke, den loader. Okay. Okay, ud igen. Nu skynder vi bare lige hoppe ned. Og så hopper vi ud af verden. Nej, ellers dør vi. Vi skal skynde os væk. Okay. Fordi ellers så dør vi her, som jeg skal se. Så dør vi! Ej, men det gør vi faktisk ikke. Godt optimeret, Christine. Ja. Det kunne godt være, hvis du... Det kunne også godt være, at vi var i live, efter vi havde gjort det. Jamen, det var en meget lille chance for det. Ja, den lille chance greb vi så. Ja! Og jeg har simpelthen lige en quiz. Så simpelthen lige synes, skal besvare. Hvad hedder min hund? Ja, det siger min tid. Hvad hedder min hund? Vi har sådan en kæmpe stor chance for at gætte det. Hvad hedder min hund? Der er sådan 1 milliard navne i verden. Det er meget let. Det er ikke noget hundenavn. Det starter med H og slutter med L. Og imellem det er der Annie bag. Gæt. Nok siden jeg afslører det, så det er altså jeg vil ikke. Nej, jeg har ikke afsløret. Man kan det sagtens. Nu vil jeg afsløre det, han hedder Hannibal. Ja, nu har du afsløret det. Jeg blev kedelig, så afslører det bare. Vi har også noget, jeg skal besvare på senere. Men det gider vi ikke at snakke om nu. Det er først senere. Nu bliver det nat. Hvor man kan føle prisen fra den friske morgenhav. Så man går ind og regnestænder og laver sådan en dejlig resten. Der er 14, der er 13 tilbage. Og kokosnødderne. Hold nu mund. Okay. Kokosnødderne, der lige spille dumper ned. Kommenter nedenunder, hvad I synes om Marie-Louises poesi. Jeg synes ikke godt om det. Jeg aner ikke, hvor jeg er på vej. Jeg får nok poesi. Poeti. Det hedder poeti. Det er med T. Der bliver lige det. Det siges, at Christine, hun er helt god til at finde hist. Og det er ikke på denne bane. Denne bane er faktisk skide dårlig. Men jeg er rigtig god på pit, så jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg har stemt nej til pit. Den tager vi bare i næste runde. Mighty Sword of the King har jeg sådan host. Så har vi... fedt. Så kan vi hoppe højere ned. Ja, okay. Der var noget dernede. Kiste! Og vi har simpelthen 4 dage til simpelthen at kæmpe alt det der. Der er kun 11 tilbage. Den kan I se under Trivius. Der er 11 ud af 24. Jeg har 2 jern, men jeg har ikke nogen pind. Jeg finder nogle sticks. Ja, det er sådan set det der er pinde. Okay. Sword of the King. Okay, er jeg klar til at slå ihjel? Jeg bruger noget mad. Ja, og man kan finde mad i træer. Kød endda. Meget fedt. Altså fjerde dags aften. Der bliver alle stemt. Ja, om morgenen 4. Så kommer man til den grotte. Der bliver man spawnet. Der er en kiste. Ja, det er du ret i. Det tror jeg ikke engang. Derfor vi spiller sammen. Pind. Yay! Stik! Så skal jeg tilbage til midten. Men jeg venter lige så jeg har det bedre. Du kan ikke komme op i skibet igen. Nej. Ind i midten. Under skibet. Der er crafting table, så kan jeg lave bjørnsvær. Ellers er der nogen, der dræber mig. Men
Men jeg venter lige, fordi det er ikke engang første dag endnu, så. Og på tredje dagen kommer der monstre. Ja. Super fedt. Når det er mig, der spiller, plejer jeg altid at dræbe mindst én person. Ja, Marie-Louise er virkelig sådan overlegen med sådan noget. Ej, hvorfor dræber du ikke nogen? Hvorfor flygter du med det samme? Altså, jeg plejer altid at dræbe en. De fleste gange, jeg har set Marie-Louise spille, der har hun bare flygtet. Enten er hun død eller flygtet. Jeg er da ikke død. Og ingen gange har hun dræbt nogen. Jo, jeg plejer altid at dræbe mindst én person. Ja, fordi hvis der er nogen, der hopper ind foran, så skal de edderbanke med det, fordi de spærrer for den helt perfekte udsigt til solen, der rammer ind. Hun er mærkelig. Ja, jeg ved det godt. Meget mærkelig. Yay, du skal møde snart. Ja, jeg skal møde snart. Du har sat på din væggen. Og ligeglad. Din kæreste bliver ikke glad for at pisse. Jeg har ikke nogen kæreste. Det kan man godt forstå. Du har så heller ikke nogen. Du slår så også alle folk. Hun slår alle. Jeg har en kæreste. Med det. Har. Jamen, sagde du ikke, at du ikke kunne lide ham? Nej, jeg kan ikke lide ham. Men hvorfor er du så kæreste med ham? Fordi jeg ikke slået op. Jamen, så slå op! Altså, der ja, lige snak. Der det er sådan noget, I kommer til at høre. En kiste! Jeg går ned igen. Kiste, hvor er du? Er du landet om på skyen? Der, mand. Det er lidt ulogisk, hvis den lander om på skyen. Jamen, det er derfor, jeg synes, det var mega mærkeligt. Nej, en hjelm. Og jeg plejer, og så når ting jeg skal til at gøre, det er bare at tømme alle kisterne. Bare for at der er andre, der ikke skal få dem. Fordi ja, jeg ved det godt. Jeg kan bare ikke lide, når folk jo egentlig bare hopper ind. Jamen, jeg har kun brugt den her, så jeg vælger Larsen op på mine fjenders side, og nu er de i stand til at dræbe mig. Det gør jeg aldrig. Hvorfor? Jeg lå en rådden kartoffel være tilbage, så begyndte hun at skælde mig helt vildt ud. Ej, lad den dog ligge tilbage, ellers skal de jo dræbe dig med den. Jeg sagde, lad være med at lægge den tilbage. Nej. Ja, det er det. Det er tætten, eller hvad det er. Jeg sagde, tag den, dine fjender skal ikke have den. Jeg hopper ned. Jeg vil se noget. Din fod mister ilt. Det var lækkert. Der er en masse nåle, der begynder at stikke ind i den. Lækkert. Det betyder, at hendes fod sover. Jeg vil bare lige sige det på normalt sprog. Og der er ikke meget tilbage af min mighty sword. Fucking. Jeg ruller lige noget på vinduet. Ja tak, det skal jeg ikke rigtig se noget. Ja, det var meget bedre. Hvem har overhovedet rullet op? Dig. Nå ja. Ja, okay. Jeg kan ikke rigtig se, om der er hul der. Jeg kan ikke rigtig se noget som helst på grund af den der dumme sky. Springer ud i det? Nå, ja, okay, der er jeg glæder mig til fjerde. Er det midten? Nej, hvor er midten? Nej, hvor fint. Skal jeg bare hoppe ud? Ja. Ryk lige ryggen. Og der! Og jeg fik en vinterperle, og jeg er ved at dø. Det er godt. Så kan du trække vejret og vandet. Men det var jo ikke her, der var med den. Den har været der med. Så drik du den der vand i. Jamen, jeg venter til jeg er inde i midten. Nej, lad være. Jeg venter til jeg er inde i midten, fordi det skal gå være under vandet. Som sagt. Er det her overhovedet på vejen ned til midten? Jeg kan ikke se skibet. Jo, den der ø der, den er bekendt. Men det ved jeg godt, den er. Mig, der byggede den. Jeg tror, det er dig, der er mod af jord. Nå, jeg er så lige jeg kan se, hun er næsten, mig kan se, at vi er næsten samme alder. Hun er næsten 13, og jeg er næsten 13. Unødvendig info. Jeg har fundet den. Der svæver nemlig noget der. Det er nemlig til at give sådan en information. Fordi jeg blev kontaktet på Skype af en fyr, som troede, jeg var 16. Men da jeg så skrev, at jeg lige har fået mit 12'erstik, var flækket han overraskende. Du er 12. Mange tak for info. Det viste jeg jo ligesom godt selv. Der er en gravkiste. Nu kan jeg skyde det. Nu er det snart nat. Nu er det snart tredje dag. Der er en person der!
Jeg har ikke set noget. Drik dog elixiren. Jeg venter lige til jeg kommer i vandet, ikke? Drik dog elixiren. Og hvor længe er det? Det er 3 minutter. Hvor var det, du det efter? Og så er det noget, jeg gerne lige vil sige, det er, at jeg vil gerne have, at I anmelder videoen fra 1 til 5. Og så gerne begrunde, hvorfor I anmelder, og hvorfor I giver den det som karakter. Ja, fordi at... Altså, vi kan ikke bruge noget, når I siger sådan... Hey, I er pisse dårlige, og I tutter pæk. Det kan vi ikke rigtig bruge til noget, vel? Eller sige, hvad vi kunne gøre bedre. Ja, altså giver os 0 altså uhelst at I giver os 0 stjerner, og så I vurderer alt for meget, og I giver alt for lidt humor og sådan noget, fordi så skal vi give mere humor. Ja, end hvis I siger, I tutter pæk. Og det håber jeg virkelig ikke, du render og bruger din tid på. Hvorfor skulle jeg gøre det? Jamen bare lige en lille ledtråd, fordi du er dig. Og hvad er der galt med mig? Hvilken vej var det før? Der er en bro. Hvor var jeg før? Jeg går herhen. Der er tårn. Vandflaske, nej. Siger du ikke. Siger du ikke? Det kan vi godt få. Og så jeg skal lige fortælle en ting. Det kan godt anbefales, hvis I kører ned til den tyske grænse. Ja, fordi man kan lige elsker det. Ja, det er mega billigt. Man kan købe sådan en kæmpe stor pakker til næsten ingen penge. Okay, nu skal den der... Sidst vi var her, der kom sådan en kæmpe idiot og prate mig, mens jeg fik et kæmpe chok. Ja, så lige pludselig hører den bare en person, der gik og spise. Så lige pludselig, så tænker vi, lige da jeg var lige ved at glemme det. Det var lige her. Der har været nogen. Ikke dø, Christine, ligesom sidst. Det kommer der en person mere. Så tror du træder der en små kaffe. Det ved jeg godt, det miner. Jeg har helt bestemt været. Der har været 2 helt bestemt. Det er ikke sikkert. Oh my god. Hold øje, Christine. Jeg har ikke brug for det her. Der var slet ikke noget mad eller sådan noget, du gjorde. Nej. Prøv at tjekke kisten. Der kommer en! Shit. Nå. Jeg er død. Hvordan kan du finde på at dø? Jeg fik et chok, okay? Nå. Vi kom på 5. pladsen. Woo! Ja, og det var det for den her gang. Ja. Husk at anmelde og begrunde hvorfor. Ja, og husk ikke noget med Sudbæk, vel? Ja. Det er ikke godt for jer. Ikke at jeg ved noget om det, vel? Men... Nå, og I kan se IP'en til serveren, den er nede i boksen. Ja, men det er skga.me. Det er IP'en. Ja, vi sender lige alligevel, ikke? Og så havde det... Så ses næste gang. Ja. Hej.